Hvorfor sætter du dig udenfor helt alene? Du har selv valgt at tage til festen. Jeg sagde jo, du skulle blive hjemme. Men du vil ikke lytte. Kan du ikke se, at du håndterer det her på den helt forkerte måde? Lilja, man behøver altså ikke være okay efter en abort. Det ved jeg godt. Det er normalt at fortryde. Du fatter jo ikke noget. Du snakker og snakker og snakker konstant. Hold nu kæft! Jeg prøver bare at hjælpe dig. Og du beder mig om at holde kæft. Hvad med du selv prøver at åbne lidt op og så fortælle, hvordan du har det? Jeg kan jo ikke få et ord ind, Markus. Jeg kan slet ikke nå det, fordi du plapper konstant. Lige siden i morges har jeg ikke kunne trække vejret omkring dig. Det må da godt nok være forfærdeligt at så have en bror, der faktisk prøver at hjælpe dig og passe på dig. Det er ikke din proces. Du skal bare holde kæft og vente på mig. Lad være med at prøve at hive svar og forklaringer ud af halsen på mig. Hvis du gerne vil hjælpe, så stop med at snakke. Stop